Altså, nu væk fra mig, jeg var kameramand. Kan du noget i dag også? Hvad? Jeg har ikke engang svaret. Kan du noget i dag? Det ved jeg ikke. Nej, det kan du. Selvfølgelig kan du ikke det. I'm going to you fat fucking nigger. You have no pussy, and I'm gonna suck your penis. What the fuck? You big fat. Ej, altså, jeg har ikke gjort det. Hey, jeg har fundet far. Jeg har fundet far. Har du det? Ja, hun er lige her, jeg var der ikke. Okay, hvorfor er det? Høj. Nej, jo, det er Nej, gå nu væk, din klunke. Tag væk, klunke. Magnus, du går til mig. Hvorfor? Du går til mig ikke, eller stikke din hoved på frikælderen. Jeg var ikke god til at gøre det, når jeg har et dejligt. Det er godt, at det er rigtigt. Ej, gå nu væk fra det der. Ej, Åh,